Tunnelen under Vestervoldgade. Københavns Rådhus er tegnet af arkitekt Martin Nygrup. Det er et spokshus med masser af historie og symboler bygget ind i murværket. Jeg arbejdede en årrække på Rådhusbiblioteket og var så heldig at få lov at lære huset lidt at kende. Jeg oplevede, hvordan huset kunne blive ved med at fortælle, og hvordan der altid er en detalje til, en historie til. Rådhuset ligger med facade ud mod Rådhuspladsen, mellem Vester Voldgade og H.C. Andersens Boulevard. I gamle dage var der voldgrav og vold, hvor Rådhuset står i dag. Over for Rådhuset, på den anden side af Vester Voldgade, ligger et ældre hus fra før Københavns volde forsvandt. Det er Vartov. Da Rådhuset blev bygget, fungerede Vartov som hospital. I 1934 blev hospitalet nedlagt. I de efterfølgende år blev bygningen anvendt af Københavns Kommune. Af praktiske årsager blev der gravet en tunnel under Vester Voldgade, som forbandt Rådhuset med Vartov. Tunnelen under Voldgaden eksisterer stadig. Et stort rør er ført gennem tunnelen. I 1947 blev Vartov overtaget af Kirkeligt Samfund, og derefter mistede tunnelen sin betydning. Den er derfor blændet af. Væggene er beklædt med hvide fliser. Nogle af dem er faldet af. Her ses tunnelen fra rådhussiden. På Vartovsiden af tunnelen er der en lille åbning op til gaden, som selvfølgelig er lukket af. Der er et lille aflukke med en lille dør i enden af tunnelen. Her ses tunnelen fra Vartovsiden gennem døren. Billedet er taget med ryggen mod muren, der spærrer for adgang til Vartov. Her ses tunnelen igen fra Vartovsiden med blik mod rådhuset. Der er ikke offentlig adgang til tunnelen, men det er der til store dele af rådhuset. Og du skal unde dig selv en tur rundt i huset. Det er et flot hus med masser af oplevelser. Vil du guides, kan du for en billig penge komme med på en af de faste rundvisninger, hvor rådhusbetjentene åbner lidt op af husets spændende historie. God fornøjelse.